Go! Og så er Sten ved at tage op husen. Ja. Det er straffen for alt det julemad. Dygtig. Hallo. Hej, hej, Oscar. Go. Jeg siger dygtig efter jul, og så skal jeg have mad. Dygtig. I. God.
Der fik han heller ikke nogen mot. Jul er godt. Jul betyder mad. Jul betyder blodbad. Ja, du kan godt begynde, tror jeg, at hente ham. Ugh.